skal være sammen med venner og familie, og så skal jeg måske et smut til Stockholm. Vi har ferie indtil den 20. så det bliver noget helt stille og roligt. Jeg kobler bare af fuldstændig og nyder det med venner og familie, og nyder, at jeg kan sove længe og gå sent i seng. Men personligt kunne jeg egentlig godt lige måske 5 kampe mere, nu når det gik okay, men det er selvfølgelig det er rart. Jeg kunne godt mærke lige til sidst på kroppen, at det var måske meget rart, den lige kom nu, og så lige slutte af på den her tur. Det er rigtig fint. Og jeg kan faktisk godt lide, når min far fra springen, han laver noget paella. Det er ikke, man skal ikke have for meget af det, så bliver man måske lige lidt for tung. Men det spiser jeg meget, især når der er ferie. Og så egentlig bare, ja, hvad der lige falder mig ind. Selvfølgelig ikke pizza hver dag eller hver anden dag, men det er egentlig bare lidt op til mig selv, og så bare sund fornuft. Ja, det er sådan lidt noget program, vi får for klubberne, og så er det egentlig måske hver tredje dag, så skal vi lige op i styrkecenteret og lige løbe og løfte lidt jern. Så det er sgu fint nok. Det bliver også personligt bliver lidt kedeligt at bare dovnten og være med venner og familie, så vil jeg også gerne lige ud og røre mig og sådan nogle ting, så det passer helt fint. Det er to dejlige lande, men jeg er nødt til at gå til mit andet land og sige Spanien. Er du godt saftevand? Ja, så tager jeg en sangria. Det er godt nok nogle gode spørgsmål. 3 dage med fest, og så resten med familien. Så tager vi lige skat ud i en uge der. Burger. Speedos, det kan også være frækt, men ikke til mig, desværre.